Han gik ud til, til den lille kalv, og man kunne se, at den kæl var også interesseret i ham. Og så, så, så om, han, han strak armen ud og omfavnede hele den lille kalv, og man kunne se, så meget råd, var omkring de to. Det var sådan, og så åbnede han helt op. Det var vildt fantastisk, hvad jeg så der. for... Autistiske børn, det er ofte, at de er meget indelukket, eller de skal lige bløde lidt op, når de kommer der til. Du har sikkert prøvet at klø en hund bag øret og få god kontakt til dyret. Men du har nok ikke prøvet at kramme en kald eller endda en ko. Det kan man på Gyvelborg i Midtjylland, hvor Jellemien Blau guider mødet mellem mennesker og gårdens økologiske jeres i mælkekøer. Det gør hun på såkaldte kokrammerture, blandt andet for institutioner for sårbare børn jeg har jeg grupper med børn på besøg, som har særlige behov. Og det er med en overnatning, for, som regel er forlang for langt for dem at være to, to natte hjemmefra. Men så planlægger jeg også en kalve, eller en krammer kalvetur i det. Og det synes jeg, det er meget vigtigt, at vi gør det, for jeg kan se de rigtig gode resultater ud af det. Børnene er totalt anderledes, når de er sammen med dyr. Velkommen til Ildsjælene. Jalamin Blau brænder for at knytte kortvarige venskaber mellem helt almindelige forbrugere, som dig og mig, og de omtrent 150 produktionskøer plus kalverne på Gylborg. Vi skal da lige have optagten til en af hendes mange solstrålehistorier, den om den autistiske dreng, der åbnede helt op, da han krammede en kalv. Og så havde vi også en gang en klasse fra, fra en skole her i området. Der var en dreng, som var meget autistisk, så han skulle virkelig forberede rigtig godt, at han skulle have sådan tur, for hvis han ikke var informeret godt i forvejen, så, så kunne det være, at han helt øh, flippet ud, for så var han ikke forberedt nok. Så de havde virkelig snakket meget om det, hvad der skulle ske. Og så kom vi også med ham tæt på, øh, eller jeg stimulerede ham at komme ind i, i løbegården, som, som ligger foran hytten, og så åbnede han helt op. Det var vildt fantastisk, hvad jeg så der, for det gælder også for adhd børn som er næsten ustyrlig nogle gange. Men det bliver helt roligt af det, at være så tæt på dyrene. Og når de kommer tæt på dyrene, så, så kan man se, den kontakt, som bliver skabt der, at det gør så meget ved børnene. At det bliver så roligt om det, eller der går en instinkt i gang i hovedet. Jeg kalder det bare instinkt. Jeg ved ikke, om det er en instinkt. Det er ikke kun børn fra specialinstitutioner, hun kobler til køer og kalve. Om sommeren driver hun sammen med sin mand og gårdens landmand Billem en campingplads. Hver tirsdag formiddag i sommerferieurene laver hun så også sin kogrammatur for alle nysgerrige. Først trækker hun gæsterne i blå kædedragter, gummistøvler, hatte og røde tørklæder, som dem hun kender fra sin opvækst i Holland. Køerne er endnu ikke kommet ud på markerne, da vi er på Gyldborg, men gårdens ukrainske medhjælper Olega er trukket i kogrammaturet for at besøge det sted, min kalder fra vuggestuen. Her står de mindste kalve i hverdagsbås på en lang række. Se, nu kommer den over og så er det rigtig godt, at man sætter sig lige ned der i kanten, for eksempel. Tør du det, eller vil du hellere være her? Stay for. Sætter du dig lige ned? Ja. Ja, ja. på den måde. Og så kan du prøve at få kontakt med den lille babykalve. Se, den begynder aldrig at snuse på dig. Og tænke, hvad er det for noget? Når Hjelmin laver sin guidede tur om sommeren, begynder de også i vuggestuen. Og der kan vi åbne en bose en op, og så kan vi sætte os ned lige på kanten, eller vi prøver bare at få lidt kontakt der, hvor vi åbner døren. Og øhm, så er de hurtigt fyldt op, for når vi er med en gruppe, så har vi har måske ikke kalver nok til alle de personer. Men det de gør ikke noget, det må også godt være to omkring det. Men når alle har fået en fornemmelse der, så går vi ud til børnehaver, og børnehaver det er der, hvor vi har kalverne i hytterne, og der er en stor løbegård foran hytterne, for der, der er de i gruppe, og så stimulerer jeg mine gæster at hoppe ind til kalverne, så de kan få kontakt med de dyr derude. De står som regel først omkring løbegården, så, og det er også fint nok, så skal man også starte op. De skal lige kigge på de kalver, som ligger i hytten, men så kan de nemt være at den kalve rejse sig, og så er de selvfølgelig rart at være tæt på. Så jeg spørger dem, om de ikke har lyst at komme ind i løbegården i stedet for. Og så klatrer de over hegnet og uh, kommer ind, og så fortæller jeg også, at de skal helst stå på en side, for hvis de står rundt omkring i løbegården, så bliver dyrene bliver bange. Så det er godt at være på en side, så at kan komme væk eventuelt, hvis de var, at de bliver lidt skræmmet af det. Den lidt generede kalv i båsen og den lidt generede oliga er langsomt ved at finde hinanden med Jellemin som koblingspunkt. Det kan rigtig godt lide at blive kærlet under, under halsen, og man kan komme til det der, så, så er, er tryg ved dig. Så prøv lige at komme lidt tæt på. Vil du hellere sætte her i stedet for? Det kan være, at du, du kan nemt komme til hende. Eller ham. Det skal nok være en tyrkæld. En forsker i dyrkontakt ved Aarhus Universitet vurderer, at det er svært at sige noget præcist om, hvad en positiv nærkontakt med køer, kalve og andre dyr giver os. Det er meget afhængigt af situationen og personen, der står for mødet mellem mennesket og dyrt. Altså lige nu mødet mellem Ulega og Kalven. Ja, se. Så kan du. Og så tænker jeg, oh wow. Så kommer den lige frem. Det er hyggeligt. Ja, se. Så går den lidt rundt. Det kan nemt være, at den kommer om lidt at nusse med dig også. Eller du får en kalvekøst. Det sker også ofte. Jeg håber, du er åben for det. I Norge har man gode erfaringer med at undervise sårbare børn ude på gårde med landbrugsdyr. Omkring 600 gårde er med i en ordning, der kaldes Green Care, hvor simple opgaver og det jordnære selskab med dyrene gavner eleverne. Når deltagerne på Jellemins ko om sommeren er blevet gode venner med kalvene, står de foran turens klimaks. Jerse i på Kløvergræsmarken ved den økologiske gård. Og der har vi den store flok kører, som ligger der, at gommle på deres uh, græs, som de lige har spist. Så, og, så satte vi os bare ned og kigger først på de kører og deres adfærd, og kørerne bliver måske lidt nysgerrige også efter os og kommer hen til os. Og så lige så stille, de, de mærker personen ofte selv også, kan vi, uh, kan vi gå hen til koen, tør jeg det, tør jeg det ikke. Nogle bliver meget tæt på mig, andre begynder at af sig selv at sprede på marken og finde en ko, som, uh, som er åben for vandskab. Det er også ofte, at børn kommer med en top med græs, og så dufter de lige på græset, den lille barn har i hånden, eller... Men det kan også lige så godt være, at en ko stadigvæk ligger ned, at jeg stimulerer min gæste at gå hen til koen lige så stille, så hun ikke bliver skræmt af det. Kan komme tæt på, at, at, de kan lægge deres hoved på deres mave eller på deres ryg. Det er lige hvilken side det kommer fra. Og vi har en del køer, som er helt åben for det. En kos temperatur er omkring en grad højere end vores, og deres hjerte slår langsommere end vores. Så når man ligger der med kinden på koens vom, mærker man det bløde, varme skind og fornemmer måske den lidt langsommere puls. Og når man lægger øre på maven, ja, så er det en helt musikal uh, begivenhed derinde i. For det er konens mavens lyd, man hører der. Og det er lidt sjovt for vores gæster at opleve det. For det er en kæmpe arbejde, der sker der i maven. Al den uh, græs, de har spist, skal fordøjes. Ja, og de, de skal bøse det op igen, for de tykker drøv mange gange på deres mave. Så de har de fire maver, og det de er de forskellige gange, de skal igennem det. Så de spiser det før, så kommer de i maven, og så kommer der en stor klump tilbage igen, og så tykker de der 42 gange på. Så det er en hel, uh, hel arbejde for kåren at få det fordøjet. Så sådan noget viden, som det der er, det er sådan noget, du fletter ind i sådan en kogrammatur? Ja, jeg fortæller mange ting også. Hør nu lige lærken. eller se nu uh, den, uh, den møgklat der, hvad sker det i møjklatten For det er ofte i økologisk møg, at der kommer små biler, som, som husfaster sig der, for det er deres næring, så det benytter det. Og så kommer der senere nogle fugle, som, som spiser de biler igen. Så det er meget vigtigt, at folk også får fokus på det at der er forskel mellem økologisk møg og konventionel møg. I økologisk landbrug skal køerne ud på græs hele sommerhalvåret. Hos konventionelle landmænd kommer kun knap hver sjette ud på græs. Langt de fleste konventionelle køer lever altså hele livet inde i stallen. På sin tur ud på den økologiske mark har Jelle min øjne på stilke. De store fritgående dyr kan være impulsive, særligt når køerne er i brunst det vil sige den tilstand hos hunder af pattedyr, hvor dyret udviser paringsløst. Under brunsten kan en ko finde på at hoppe op på ryggen af en anden. Og jeg holder selvfølgelig meget øje med, om, om sikkerhed er i orden, for det er nogle store dyr, og når en person er tæt på kåren, så kan det nemt være, at, den at anden ko hopper på kåren, så, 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 bliver den ko, hvor det bliver hoppet på, bliver skubbet pludselig frem. Og så er det vigtigt for mig, at jeg er personen. Nu skal du lige passe på, for det, det kan nemt godt gælde det her. Men jeg mærker også, når en menneske har skabt en rigtig stor, afslappende venskab med en ko, så er det sådan en pingpong-fornemmelse. Mennesket er afslappet, krogen er afslappet. Så sker det som regel ikke det der, at det kan være farligt. Selvfølgelig holder jeg øje. Men, men, men de tog, de, de har noget sammen. Koen er nysgerrig, personen er meget venskabeligt, og så, så er den en slags fred, kan man sige, mellem de to. Forskning viser, at køer faktisk kan lære at kende forskel på mennesker. Står en person ved siden af en ko under mælkningen, som den ved, den er bange for, kan det ske, at koen tilbageholder mere mælk, end den ellers ville have gjort. Ifølge Jellemien er forbrugerne hun møder ofte overrasket over de mange facetter i en mælkeproduktion. De, de drikker bare deres mælk, som de har købt i supermarkedet, men de har ikke en adels om, hvad der skal ske i forvejen. Og når de kommer herud, og jeg fortæller om de forskellige grupper, vi har, det er så godkøer, som er kører med barselsårlov, det er kører, som lige har kalvet. Der er kviger, der er kalver, der er kører, som bliver mælket, og der er gamle kører og der er unge kører, og... Vi, vi, har de opdelt i forskellige grupper, og det kan man tydeligt mærke, at folk er vildt begejstret for. Hold op. Skal det? I har godt nok mange dyr. Ja, ja, men det skal der også til i vores nutid. Hvis man ikke har mange dyr, så kan man ikke komme rundt. Kan man ikke have personal og de ting mere, så man skal have en indtjening, at man, at man har mulighed for det. Og, og det er egentlig vildt begejstret for, at, at vi fortæller om, hvordan det egentlig skal til, inden man endelig får sådan en liter mælk på, på, på bordet ved forbrugerne. Det er netop for at mindske kløften mellem forbrugernes viden og en mælkeproduktion, som på givet på, at Hjalmin meget gerne stiller op til kogrammaturer. Landbruget er kommet meget langt fra forbrugerne. Så det er for os meget vigtigt, at forbrugerne får indsigt i, hvad der egentlig sker. Hvad vil du gerne have, at man tager med fra det? Jamen, at, at en ko er ikke bare en ko, som giver CO2 og alt muligt mere. Nej, en ko er et dyr og en individu, og at vi skal have respekt for dyr. Hun er selvfølgelig en produktionsdyr, men at folk også ved, at vi kommer med respekt med vores dyr om, og at vi betragter dem som en personlighed. Særligt en ko husker Jellemien tydeligt. I 2008 tog hun konceptet med kogrammatur op med inspiration fra sin fætter i Holland. Fra første dag havde hun et sikkert kort på hånden, nummer 1201. Og hun havde sådan meget uh, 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 god modig gemyt. Når der kom, kom nogle børn omkring hende, så blev hun bare lækkerne, og det gælder, det gælder også for voksne mennesker. Og det var for mig i starten selvfølgelig også en lidt uh, svær for uh, hvordan håndterer jeg det? For jeg blev stimuleret af min uh, fatter, uh, som også har kram- og -muligheder i Holland. Og det var for mig også en opstart. Jeg tænkte, ja, hvordan gør jeg nu det med min gæster? Men det var så dejligt at mærke, at den ko havde rigtig god gemyt. Så jeg kunne se, at nu kan jeg godt gå ud til 1201, og så kunne de lige så stille og lægge armen omkring hendes hals. Og hun blev bare ved med at tykke drøv, og, og, tog det meget, meget, meget nemt. Så sådan kunne jeg rigtig godt tænke mig, mange flere af i vores uh, besætning. Og vi har også en del, som gerne ved det her. Men uh, 1201, hun var i hvert fald uh, meget, meget særligt i det der. Jeg husker hende altid. Men hun blev desværre uh, for gammel uh, til, at at hun stadigvæk kunne uh, producere mælk. Og så tænker jeg vel well, om jeg uh, men uh, hun uh, tjener ikke penge ind uh, til mig her længere. Så hun blev slagtet, men hun var 14 år efterhånden. Så jeg har virkelig savnet hende. <laughs> Forsøgte du at overtale din mand, landmanden til, at, at du kan beholde hende noget længere? Ja, ja, jeg har snakket med ham om det, for det er min krammerkog, hvordan kan du gøre det? Ja, ja, men uh, det kunne han ikke stå med. Han har overvejet det, for skal jeg nu holde hende i besætning? Det er nok, når en kog bliver ældre, så kommer der også flere og flere skravanker, og så, så får man problemer med det, så det, det, det kan ikke betale sig, så skal man også tænke hvordan håndterer man det at ligesom have så en dyb relation til en ko, som også er et produktionsdyr? Ja, ja, men det kan man sagtens få. Der er forskellige dyr, hvor man har en, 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 dybere relation med, en dybere venskab med. Men jeg har også den realistiske tanke, at når hun ikke fungerer længere i besætningen, så skal hun ud. Og ja, sådan er det bare. Det er stadigvæk dyr. Det er ikke menneske. Så da hun kørte væk, fældte du ikke nogen tårer? Nej, men vi har lavet den dengang sammen med hende. Det kan jeg godt huske. Ja, hun var særlig, Og hun var en gammel ko, så det er også særligt. Men nu har vi flere, som er 10-14 år. Ja, du sagde 14 år, så hvad er det normale liv? Ja, i gennemsnit er de, udover os, er de 6 år på gården. Men i Danmark tror jeg, det er godt 4 år. Så det er i gennemsnit alder herude. Kogrammaturen stimulerer også noget i Jellemien. Hun er ofte utrolig travl om sommeren, når der er campinggæster på gården. Men når hun er færdig med en Ko, co session er hun selv kørt helt ned i tempo. Det giver mig en uh, kæmpe uh, god oplevelse. Jeg bliver så glad i. Det giver en, uh, for mig også en madhedsfornemmelse. Nu har jeg skabt en god oplevelse til mine gæster. Det giver mig også en stimulation at gøre det igen. For jeg vil gerne have mere. Så jeg bliver også lidt sulten efter det. Og netop hendes sult efter at skabe en god kontakt mellem ko og mennesker er totalt vigtigt for det, hun brænder for. Det er sådan en stor drivkraft for os at få kontakt med forbrugerne, for der er så mange bondegårde, som er lukket for det. Ambitionen om at åbne landbruget op har også fået strøm på andre måder på Kyvelborg. Tidligere har landbruget åbnet op for forbrugerne til økodag. Det er en festdag, hvor økologerne fejrer, at dyrene har et godt udliv hvor køerne kan udleve deres naturlige adfærd og æde frisk græs. Traditionen tro at det er en søndag midt i april, hvor økologer over hele landet åbner stalddørene op præcis kl. 12. Efter en lang vinter på stald løber, hopper, springer, ja, næsten danser køerne ud på det forårsgrønne græs. Det er den højdepunkt. Alle prøver at være det selvfølgelig i forvejen, for der vil de gerne se, at køerne danser. Og hvordan er det også et højdepunkt for dig? Ja, det er det. Absolut. Og fortæl, hvad, hvad, oplever du, når køren løber ud i der? Den store glæde, at de har halen op og alle fire ben fra jorden, at, at, de danser og er så glade, så glade. Så det er, det er den højde punkt af dagen, absolut. Men også at se alle de begejstrede ansigter. Folk er så glade, når de kommer. De har forberedt sig på en rigtig hyggelig familiedag, og det får de i hvert fald også, når de kommer. I det der med, at du man ser dem løbe ud. Hvad, hvad vil du gerne fortælle om jeres måde at lave mælk på? Jamen, uh, kør på, uh, på græs, det er en helt anden ko end det er står hele dagen uh, indendørs, eller går rundt indendørs. Vi er sikre på, når køerne kommer på græs, de får brugt deres krop, de henter deres foder selv, så en ko er, er på en helt anden måde. De, de får en masse frisk luft ind, og uh, og spise den friske græs direkte fra marken. Og jeg tror også, at solskin på deres krop betyder også rigtig meget. D-vitamin, direkte på kroppen, det, det må også stimulere i hele sundheden af krogen. Så vi har det rigtig godt med, at de uh, viser deres store dans uh, om foråret, og, uh, og at de viser os, at uh, yes, det er godt det her, vi kommer ud selvom der er et kæmpe forarbejde bag at gøre en gård klar til at byde hundredvis, ja måske tusindvis af gæster velkommen på Økodag, er det fordi, når gæsterne kommer herud, så får de en kæmpe oplevelse. For de kan komme i alle af hvor vi har vores Det De kan se, at, at de har det godt at ligge i dejlige halme, og de er gumle, og de er glade og har ørerne op. De er interesseret i vores, vores gæster også, og, og gæsterne kan mærke, at de er vant til mennesker, og at vi respekterer dem, for de er rolig. De er ikke bange. Øhm, og den oplevelse at se begejstring af vores gæster, når kørende kommer ud, der klokken 12, at dørene åbner op, og at alle fire ben bliver løftet fra, fra jorden, og at halerne er højt i luften. Det, det giver en kæmpe begejstring ved vores gæster, og laver masservis af billeder og snakker om det og har små videoer og børn, som griner om det. Og, ja, så det, er, det er for os også en, en gæmpe geist. Derfor skal vi gøre det her. Du er næsten færdig med endnu en episode af Ildsjælene. Podcasten er produceret af Økologisk Landsforening, og jeg, Peter Nordholm Andersen, har forsøgt Gyvelborg som et led i projektet Økodag. Det er støttet af midler fra Mælkeafgiftsfonden samt Fonden for Økologisk Landbrug. Vi slutter med endnu en solstrål-historie fra kokrammerturene, der kaster lys i sættet hos Jellemien. Jeg blev kontaktet af en, en gruppe piger, de ville gerne holde til her for personen, hvor de ville arrangere det for. Hun var mega glad for at køre. Og det har hun vist her. For hun blev så glad for, at det blev kørt herhen. Og og hun, uh, hun, overgav sig totalt. Hun lagde sig bare på marken, og køerne de var helt nysgerrige efter hende, og begyndte at slikke hendes arme og nuse i hendes hår. Og uh, damen, hun var så vildt begejstret for det. Hun var, hun var helt afslappet, og hun havde måske 25 køer omkring hende. Så det var en kæmpe oplevelse at se det der. Og hun omfavnede også hele, hele, ansigtet, og ja... Det var vir virkelig en god oplevelse for hende. Jeg håber også det var en god oplevelse for dig at lytte med. Bliv endelig hængende og lyt til flere episoder af Ildsjælene og abonner hjertens gerne på podcasten, så du straks får besked, når nye episoder løber ud på græs.